Goddag, jeg hedder Silje, og jeg skal spille The Dropper, og The Dropper 2, fordi jeg allerede er herinde. Det er bare roligt, det er kun level 1, men jeg er gået herind for at se, om det virkede. Fordi første gang jeg gjorde det, virkede det ikke helt, så lad os gå i gang. Okay, det her det... det her... det er svært, det her. Den kom jo bare lige op i hovedet på mig. Det her det er svært. Oh my god. Hvor er det svært. Den kommer jo bare lige... Jeg tror, men det... Skidt fedt. Ja. Den kommer nu. Jeg skal lande inde i midten. Kan du se der? Ja, det er ret svært. Hjælp? Nej. Jeg klarer det! Det er så underligt ud. Men jeg tror, det er fordi, det hjælp dig, når jeg har set Robin Samsøs videoer. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare klikke der? Ja. Så har jeg klaret det level. Jeg har speed potion på. Level 2. Lad os gå i gang. Oh my god, jeg klarede det. Ja. Det var underligt, det der. Jamen, det var underligt, jeg klarede det bare. Hvad gør det? Far, hvad står der her? Far, står der her? Push the red button to go back to the first room. Hvad står der her? Så siger du level 2 Isengard. Hvad er det? Det er et sted. Det er fra Ringenes Herre. Skal jeg klikke? Ja. Nej. Au. Hvad står der her? Find en vej til at komme ned til bunden. Nå. Der stod find en vej til den opbunden. Skal vi tage det, eller skal jeg så gå op til, så vi kan gå videre? Far, hvad synes du om, at jeg skal klare den, eller gå så vi kan komme til næste level? Okay, så prøver vi igen. Det er bare underligt. Kigger lige lidt ud over. Nej, der kan man i hvert fald ikke komme noget. Det kan jeg ikke komme ned. Der kommer jeg i hvert fald heller ikke ned. Ej, der kan jeg godt glemme at komme ned. Lad mig se. Der kan jeg heller ikke komme ned. Der kan jeg heller ikke komme ned. Heller ikke der. Kan jeg komme ned her? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg altså ikke helt lige finde. Så prøver jeg bare at hoppe ud i det. Det kunne man så ikke bare lige gøre, men Hvornår kommer det? Jeg tror, man kan gøre sådan her. Det kan man ikke. På den måde. Jeg hoppede ned det rigtige sted. Jeg skulle bare lige have hoppet lidt længere. Det skulle bare have været... Var det en fordel at starte op, eller? Tror jeg ikke. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi jeg faldt ned. Ja, jeg klarede den! Jeg tror du ikke klarer den. Nå, hvad står der så herfra? Hvad står der her? Push the blue button to go back to the first room. Så du trykker på Og hvad med den der?
Den sorte sko, eller knap, giver dig... Så man hopper højt. Ja, i et par sekunder, og så find... Diamant. Skjulte diamant Ja. i højere levels. Ui! Hvor er diamanten? Søger du, når du gør det? Det ved jeg ikke. Men jeg ramte det lige i vandet. Jamen, vi skal jo finde den der diamant. Eller du kan prøve at gå. Og kan man også godt vælge. Nej, det kan jeg ikke. Jeg vil finde den der diamant. Jeg vil... Jeg kan ikke finde diamanten. Jeg heller ikke. Au. Phew her, man spawner her igen. Jeg troede lige, man ikke spawner her. Jeg kan ikke finde diamanten. Hvorfor skal man hoppe højt for at finde diamanten? Men det er fordi, den er gemt deroppe et eller andet sted. Altså, jeg fandt den i den første, men det er som om, jeg ikke kan finde den her. Er den fuldstændig væk, eller? Eller... Lol! Det havde jeg ikke set, det var. Det var sådan en drio. Au. Så prøver vi altså sidste gang, for jeg kan ikke finde den. Finder jeg lige. Altså det... Kan jeg ikke finde diamanten? Bare så synes jeg... Altså nu har jeg prøvet 3 gange, så gider jeg altså ikke mere. Nu har jeg prøvet at finde den. Ja. Det er jeg. Det er bare sådan... Hvad? Klik. Hvad er det? Hvad er det? Du var i dit bibliotek. Nej, et bibliotek. Ja. Et bibliotek. Et bibliotek. Det lå der langsomt, Nej, det var der. Ej, kunne du se det? Ja. Don't see the water, just reach the bottom. Ja, den er ret svær, den her. Afsted! Hvad? Tro på dig selv. Tro på dig selv. Jeg landede på den der, hvor kisten var. Nå. Det vil godt at stå her. Jeg har til at læse det. Det her det. Au. Jeg klarer det! Var jeg klar det? Ja. Okay, og den sorte, den gør, så man hopper højt. Okay, jeg ved, hvor kisten er, den er her. Så jeg læser det. Kisten er der! Det er som om, der er et eller andet edderkopspind eller sådan noget her. Der gør, så man ikke falder og dør. Vi skal have fat i den kiste. What, the rig? What, skal have fat i kisten? Splat. Du kan jo hoppe på de der. Hop. Den vej til stop. Jeg gør den blå. Det er bare så man kommer tilbage. Okay. Kom nu. Ja, jeg kommer ned nu. Nej. Jeg vil have kisten. Hvor ser det vildt ud. Nej. Jeg har klaret den en gang, men jeg skulle bare have kisten. Med diamant i. Nej. Det er da ikke meningen, det der. Nej. Jeg skulle hoppe højt. Hvorfor kan jeg ikke det? Det kunne jeg da før. Det så jeg. Sådan. Skal bare ned på kisten. Yeah. Skal du ned?
Nej, så jeg skal have kisten. Når jeg ved, den er her, så skal jeg have den. Ja! Yes! Sådan, så tænker vi ikke over det mere. Au. Respect. Og skal vi klikke på den blå knap. Bum! Ja! Så er vi allerede nået til level 4. Afsted! Hvad er det? Ja, lad os gå i gang. Skal jeg stå her? Hvordan skyder jeg? Nå, det er meget. A. Så det der, og så det der, og så et A. Skal jeg starte med at falde ned? Vent, det må jeg. Jeg kommer lige om lidt, folkens. Vent. Ja, stadigvæk. Okay. Det første, eller det er i hvert fald sådan en runde med dem. Noget, der ligner et 6-tal i hvert fald. Ja, noget, der ligner et 6-tal ting. Og så er der en. Hvad er det? Far, kan man ikke slå skyer fra? Det er lidt irriterende. Vi får lige slået skyer fra, for det er lidt irriterende, at vi flyver rundt deroppe. Sådan. Det var det, der var fejlen. Ja, det var nok det. Okay, og så er der en ting der. Sådan. Så. Noget, der ligner lidt et 5-tal. Synes jeg. Og så er det sådan. Så er det et A-ting. Så der er et A. Og så er der en ting. Sådan en. Og så streg. Og så. Ja. Og den næste der, det igen. Altså den øverste, det ligner sådan lidt en stjerne eller noget. Det ligner lidt. Ja, så lad os gå i gang. Jeg tror ikke, den øverste side var med. Det tror jeg. Fordi jeg siger sådan lidt bare ud i luften, det er fordi, at min lille søster også sidder ved siden af mig. Den første, vi skal ned i er. Den der. Og den så. Jeg er Hvad? store søster. Du er mærkelig, lille søster. Silje, hvis du kalder mig for lille søster, så yes. Det er lidt svært det her, fordi den kommer bare lige pludselig. Skal lige. Men den er der på, og så er man klar. Det her, det bliver godt nok svært, tror jeg. Jeg forstår det godt. Den. Hvor Pippi, far? Sofie? Så har du slået den ihjel. Nå, Sofie. Der. Men det ser ud som om, man kan tage mad engang. Der. Hvad skal jeg så gemme? Den. Nå, så prøver vi igen. Det er godt, man altid kan prøve igen. Og ikke så har man bare spildt den første tid. Den der. Nå. Det var det så ikke. Seksagtigt tallet. Det er den der. Og så er det.
Jo, man skal højreklik. Der, og yes. Jeg tror snart, vi har klaret det. Og hvad var det nu mere? Det var det der, jeg synes, det ligner et femtal. Jeg klarede det! Og hvor skal man så hen? Der! Tror jeg. Ja, jeg klarede det! Far, jeg klarede det! Det første bud. Men jeg kunne ikke Far, nej, finde de mor. mænd. Hvornår kommer maden? 3. Hvor er du tavlig? Nå, så prøver vi igen. Står jeg inde i et træ, eller hvad? Ja, det er et. Nå. Vi prøver at lave noget random essence på det. Ja, det må du gerne. Vi skal lige hurtigt lave noget, lige hurtigt. Vi er tilbage lige om lidt igen. Om 10 minutter. Eller måske om 100 år. Og så er vi tilbage. Og så er vi tilbage. Og så prøver vi ting. Citron. Alle vinduer. Hvor skal man lande? Hvor skal man lande? Hvor skal man lande? Hvor skal man lande? Jeg ved ikke, hvor man skal lande. Hvor skal man lande? Helt seriøst. Nå. Der skulle man i hvert fald ikke lande. Det var man af at falde ned på den her. Jeg ramte den ikke. Men hvis jeg klarede den der, så... Nå. Hvad så? Nej. Det døde man af. Og så falder vi. Hvor den her svær. Jeg kan altså ikke se, hvor man skal lande, men lad os bare prøve. Nå, det klarer jeg ikke. Det var 34 gange. Nå. Silje, du har dit knæ båret. Jamen, det gør stadig ondt. Det er bare fordi, det er sådan lidt svært at sidde med det stræk. Den kom bare frem, den der. Så falder vi. Og det kommer ind. Jeg troede, man skulle lande et helt andet sted. Jeg klikkede forkert. Yeah. Hvor skal man seriøst lande, altså? Ja, og jeg kan jo ikke se vand nogle steder, så det er bare sådan lidt... Vi prøver stadig at klare den. Der er sikkert vand nede i bunden. Vi prøver! Der var så ikke noget hul, man kunne komme igennem. Det her det er nok den sværeste bane indtil videre. Men jeg ved ikke mindst, hvor kisten er. Den ligger op på det der bænkebord noget. Der er der. Man skal lande på det der bord noget. Hvorfor? Den reagerer ikke engang min tast. Eller så er det bare mig, der ikke er god nok. Så man skal lande derovre. Den der tekan noget. Vent. Jeg ved godt, hvad det her er for noget, de har lavet efter. Jeg tror, det er Alice i Eventyrland.
Skal jeg så ikke grine af mor, så Lisse? Han er grint ikke af mor. Og så falder vi. Nej, så hoster vi mine. Den her, den er meget, meget svær. Den er meget svær for Silje. Ja. Hey, du snyder, mor, du spiser. Jeg røg ned, men så... Men der var ikke noget vand. Hvor skal man lande? Jeg røg hele vejen ned med en... Men det tror jeg ikke, fordi det er som om man ikke kan komme over på tekoppen. Men det er også der, hvor over på det der ting, det er der, hvor kisten er. Jo, der. Man skal lande dernede. Og der er en sø midt i det hele, tror jeg. Det var da en sø, var det ikke? Tror jeg. Der er en sø ved siden af der, jeg ramte. Den er faktisk ikke så svær igen, det er bare fordi man kan ikke finde der, hvor man skal lande, ligesom. Der er sådan lidt... Ja. Hvor skal jeg lande? Der! Så giver det mere mening. Ui! Der! Den der kiste. Ej, det er ikke særlig nemt det her. Nej. Jeg bliver sur, hvis der er nogen, der står derhjemme og siger sådan, det kunne jeg bare klare på 1 minut, det der. Nej. Det skal jeg ikke have noget af. De er nok øve. Jeg skal i hvert fald herned, det ved jeg. For det gik så ikke skat. Lad os få den cola. My god. Det var det godt nok svært. Men... Kom nu! Og så kom den. Og så gang! Og så... Nå. Det går ikke så godt. De fleste gange har jeg faldet ned på jorden, men bare ikke ramme vandet. Kan vi sige det på den måde? Ja, det kan vi godt. Måske skal jeg prøve at stille her. Det var en god... splat. En god ting. Nej, som I kan se i min face, tror jeg der står. Jeg ved det ikke. Eller lige ved sådan noget venner. Nå, jeg hedder Kaninkat i spillet. Og rigtig hedder Silje. Hvor det her svært, det er så fast. Nå. Nej, min døde krop. Mor! Så falder vi. Jeg er tørstig. Splat. Jeg klarede den! Det var hårdt det der. Vent.
Nej, nu skal jeg finde der, hvor vi skal springe. Sikke en labyrint. Mor, den er altså beskidt. Over det hele. Nej, det er bare fordi, at desværre det er ved at gå lidt af bunden. Mor, kan du ikke også hælde noget op til mig? Hvad er det der så? Men det er bare bunden, og det er kaj. Nej, den er ikke beskidt. Lad mig lige se, om jeg kan finde det. Det er noget for kajerne i sidste. Åh. Men til gengæld får du Mor, jeg vil have mere. Hvordan? Fidusen! Det var bare lige min kat, der var lidt irriterende, ikke? Der. Godt. Sådan. Måske skal vi klippe det ud af videoen. Nå. Så. yes. Ja. Jeg kan ikke finde derhen, hvor man skal hen. Jeg prøver at finde derhen, men jeg kan ikke finde det. Er det derhen? Vent, hvad skal man gøre ved, når man er sulten? Hvad skal man gøre, når man er sulten? Vent, er det noget, der er meningen, der skal være på den her? Det tror jeg altså ikke, far. Far, jeg tror altså ikke, det er meningen. Ej, far. Kan man ikke slå det fra eller et eller andet? Far. Hvorfor kan Robin Samse så? Jo, de kan. Der blev de ikke sultne. Hvor i alverden er det? Kan jo ikke. Jo. Fuldstændig væk. Er det derovre? Måske. Eller er det bare en del af bordet? Det er en del af bordet. Far, hvorfor er jeg sulten i det her spil? Altså, så dør man jo til sidst af sult, mand. Og det er jo ikke meningen, vel? Oh my god, hvor er den? Hvor er den knap henne? Knap! Knap! Celeste. Jeg vil gerne hjælpe dig. Jo. Man kan høre i det. Nej, jo, det gør. Altså, jeg kan ikke finde den dumme idiotiske knap. Hvor er du henne, knap? Knap! Det spilder jo min tid fuldstændig. Nu er der kun 3. Hvor er den knap henne? Vent lidt. Det var det så ikke. Far, jeg kan ikke finde den dumme knap. Også på de der kæmpe store. Det er ikke citroner. Jo, det er.
Jeg kan ikke finde knappen. Prøv at kigge på, hvor der ikke er kort. Så læser jeg, det kunne man bare ikke gøre. Ja, det er den samme verden, men man skal finde sådan en knap, som kan komme tilbage. Ja, der er vand derovre. Det var der, jeg faldt ned. Nej. Jeg har gået hele vejen rundt om. Men jeg kom... Du ved godt, jeg har gået hele vejen rundt om. Da jeg røg ned, det vand, gik jeg den vej. Og nu er jeg kommet her tilbage. Hvis de har været her hele tiden. Jamen, det ved jeg godt. Men den vej, fordi for at kunne flyve op, skal jeg gå den her vej. Nå, okay. Nå, men så finder vi bare ikke lige den. Hvad, jeg har jo ikke noget mad, jeg kan spise, altså. Nej. Det er de alle sammen. Au, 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 au. Jeg tror altså ikke, det er meningen, man skal have mad på den her. En dør. Hvad er der derinde? Far, hvad læser du? Hvad står der? Hvad står der? Hvad står der? Hvad står der? Hvad er der? Find alle 16 diamanter, så åbner den der dør. Nå, okay. Hjælp, jeg dør af sult. Lol, det ser sejt ud. Jeg dør af sult. Jeg dør af sult. Hjælp. Vent. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Når man dør, så får man jo sulten igen. Så jeg kan bare lige tage level 6. Hvor skal jeg klikke? Split. Oh my god, det er bare ikke sjovt det der. Far, prøv at kigge på den her, hvad der sker, når man ryger det hernede. Far? Og det er svært, det er svært, det er svært. Ups. Igen. Han siger man undskyld. Man siger bare undskyld. Undskyld. Sorry. Det her, det er så svært. Nej. Kom nu. Det går ikke så godt, det her. Så er det en dinosaurus baby. Det er det ikke, så det er bare en baby. Splat. Man splatter ud af den her. Splat! Du skal lande i numsen. Jeg så, hvor det var. Jeg skal lande ned på dens hånd. Nej. Nej. Au. Den var ikke lovet, så jeg troede, jeg bare kunne falde ned. Vent. Jeg kan ikke lide at være stiv. Han er grim. Nej. Lort. Den lugtede ikke. Jeg kunne have ramt der, hvis den havde været lugtet. Der var edderkopspind. Det gjorde mit liv meget lettere. Okay, det her. Tak, det stoppede. Tak, det stoppede. Edderkopspind. Så. Der på den siden. Au. Au.
skidt bytte. One Silla. Au, au, au. Hey, One Silla. det er dumt det der. One Silla. Der. Nej, jeg skal ikke flyve op. Jeg skal lade være med at hoppe. Nå. Vi skal lade være med at hoppe, har jeg så fundet ud af. Au, der er noget, der står i vejen. Au. Seriøst. Det her, det er bare irriterende. Din dumme mand. Hvad? Han skal vågne op. Stop. For jeg tror altid, den er sulten. Nej, han ligger. Han overlevede sikkert. Hvor er jeg glad. For jeg tror altid, at vores fugl er sulten. Ja, jeg finder noget mad til den der. Lol, jeg går ind i barnets hoved. Alle ved jo, at der er glowstone inde i et barns hoved, ikke? Det ved alle jo. Nej, jeg skal lige... Piuha. Var det bare det, der var herinde, eller er der mere? Nej, det var bare det. Stop selv. Jeg gør ikke noget. Det er Celeste, der man kan høre hende inde i mikrofonen. Og det er måske ikke så sødt. Splat. Og så... Klik. Og så går det... Ui, vi har godt nok klaret mange indtil videre, hva'? Ben. Level 7. Au. Hvad er det? Det kan jeg ikke lige nu. Den er svær. Den er ligesom træet, den med træet. Split. Det her, det er godt nok en svær en. Også når der er en, der sidder og siger, anki, kanki, nonki. Kan I måske høre hende, der siger onkel, bankli, konkli. Hun er virkelig irriterende. Hun er min lille søster, der er irriterende. Så læs det. Onki, bonki, lonki. Kan du ikke sige et andet til en far? Far. Ordentligt. Sig noget ordentligt til en. Det er virkelig irriterende. Celeste, stop det der taleri. Ja. Celeste, nu går du ud. Celeste, gå ud. Nej, du skal komme herind. Gå ud, Celeste. Lille søskende. Altså. Lille store søstre. Nej, du skal Søskende. komme herind. Altså. Søskende. Det kan jeg ikke lige nu. Godt, og tusind tak, fordi vi så med. Der kommer en til episode, fordi det er blevet en lang episode.
Og jeg er ikke færdig nu. Så der kommer